scene og synge julen ind, for jeg elsker julen.
Og derfor bliver jeg også så glad for at se, at I allerede har julelys i øjnene. Men juleevangeliet, kan man jo egentlig godt sige, er den vigtigste juletradition af alle. Egentlig kan man godt sige, at juleevangeliet spiller hovedrollen i julen. For uden juleevangeliet, så var der jo slet ikke nogen jul. Og hjemme hos os, der har vi da også den dejlige tradition, at vi hver eneste år læser juleevangeliet højt derhjemme. Sidste år har jeg så nok fået fat i en ny bog. Der var i hvert fald et billede, der blev kommenteret lidt mere, end jeg husker det blev de forgangne år. Det var et billede, hvor Jomfru Maria, hun holder det lille Jesusbarn, meget apropos den sang, Himlen i min favn, jeg lige har sunget. Jeg skal lige huske at nævne også, at vi havde besøg af naboens datter, og hun kan sine ting. For det her billede her, hvor Jomfru Maria holder det lille Jesusbarn, der siger min den yngste, hun spørger mig mor, og siger, hvorfor er faren ikke med på billedet? Mm-hmm. Og så sidder man jo der som mor og tænker, hvordan sørger man lige for at forklare det? Men det behøvede jeg slet ikke at spekulere på, for naboens datter, hun havde svaret. Hun kiggede på hende, og så sagde hun, det er da ham, der har taget billedet. Nu vil jeg gerne synge juleevangeliet for jer. Okay. Thank you.